velkommen til vores webinar, der i aften handler om nøgleklare boliger. Da vi i aften har en hel del genganger fra tidligere webinar, så har vi valgt ikke at fortælle så meget om os selv, om hvad vi laver i Midtland, men har I lyst til at høre mere om os, kan I finde de forrige webinars på vores hjemmeside. I er velkomne til at stille spørgsmål undervejs, dem besvarer vi til sidst. Og hvis I vil have mere info om de udvalgte boliger, kan I notere referencenummeret og bede om mere info på vores hjemmeside. Og hvem er Midtland Spanien? Ja, Midtland Spanien er et spansk ejet ejendomsmalerfirma, som blev grundlagt i 2013 af Richard Hart. Vi er specialister i nybyggeri på Costa Blanca og Costa Calida. Vi er 46 ansatte fra 11 forskellige lande, fordelt på to kontorer. Et kontor i nord for Alicante og et i Torrevieja, hvor vi sender fra i aften. Og vores mål er at give den bedste service fra første kontakt til købet er en realitet. Og det danske team består af Bettina, som er sælger og har boet hernede i 26 år og arbejdet i branchen i 16. Johanne har arbejdet med telemarketing, har boet her i 2 år og arbejdet for Midtland i 1,5. Og jeg selv også i telemarketing, og jeg har boet her i 9 år og arbejdet for Midtland i knap 7 år. Og hvad tror I så, vi laver i telemarketing? Jo, som telemarketing har vi kontakt til jer, enten via telefon eller mail, hvor vi snakker om, hvilke kriterier I har til området og til boligen, og hvad der gør jer glade, når I er på ferie. Og det er også med os, der aftales, hvorledes en fremvisning skal foregå. Når I så kommer herned på en besigtigelsestur, overgår I til Bettina, men Johanna og jeg vil altid være til at få fat i, hvis I skulle have spørgsmål, efter I er kommet retur til Danmark igen. Og hvad så, Bettina? Ja, når Ida og Johanna har lavet en aftale eller en besigtigelsestur, tager jeg over, hvor jeg sammen med jer tager ud og ser boligerne og ser områderne, som er relevante, alt efter jeres ønsker og budget. Når boligen er fundet, alt er gennemgået, og kunden er klar til at være kommende ejer af boligen i Spanien, udvides kontakten yderligere til vores aftersalafdeling. Ja, og nu til det spændende. Hvilke krav og regler og restriktioner gælder der for rejser på rejsen herned og i Spanien lige nu? Og for at rejse til Spanien behøver I 2 ting. I skal have coronapas, og det gælder for alle over 6 år. Det skal enten være et vaccinationsbevis, og det sidste stik skal være modtaget mindst 14 dage før. Det skal være på udlandsk, engelsk, fransk, spansk, tysk, men er også okay. Du skal have et bevis, eller du skal have bevis på, at du har haft corona, som gælder mellem 14 og 180 dage. Og det sidste, at du kan få et bevis på, at du er blevet testet, og det skal enten være en PCR-test eller en antigen-test, som er en kviktest. Derudover nummer 2 ting, der er, at I skal udfylde et skema på Spain Travel Health, SPTH, og den findes som en app. Og så er I kommet til Spanien. Og her er der stadigvæk nogle ting, som gælder. 1. Der er krav om, at I skal bruge ansigtsmaske. Ikke hvis I dyrker sport, så kom bare i gang. Der er en social distance på 1,5 meter. Der er ikke udgangsforbud, og der er ingen restriktioner i forhold til at bevæge sig rundt. Og ved barer og restauranter, der må I sidde 10 omkring et bord, og ingen masker, når I sidder ned. Og lige nu må det her åbent til klokken 1 om natten, og I skal ikke vise noget coronapas. Og så skal I jo også hjem. Og der er også et par ting, som gælder. 1. Der er ikke krav om, I har en negativ test, men vi har nogle erfaringer, der siger, at flyselskaber nogle gange kræver det alligevel. Men når vi tæller sammen, er vi opdateret med de seneste krav. Og når I så lander i Danmark, får I taget en test, hvis I ikke er fuldvaccineret. Og her har jeg også hørt, at det er lidt forskelligt fra lufthavn til lufthavn. Men det er jo det sjove ved at komme rundt og have med mennesker at gøre. Og husk nu, at inden I tager afsted, at tjekke de sidste retningslinjer. Ida, fortæl os lidt om prisudviklingen. Ja. Hvem af jer vil udnytte coronasituationen? Mange tror, at priserne på nybyg er faldet under corona, men det er ikke korrekt, og det vil heller ikke ske. Men jo, man kan godt udnytte coronasituationen alligevel. Der er ikke mange positive ting at sige om corona, men en god ting er der. Priserne stiger normalt 2 gange årligt, forår og efterår, og til dem, der køber nu, køber en nybygget bolig til en rigtig god pris, da vi ikke har haft de prisstigninger i 2020 og ej heller i dette forår. Hvad tror I, der vil ske med priserne på boligerne til efteråret så? Ja, når nu alle kommer herned og vil købe her i sommer, så sætter bygherrerne jo næste fase af byggeriet til salg, og priserne vil helt sikkert stige,
Derfor anbefaler vi jo, at I kommer herned så hurtigt som muligt. Og en anden ting ved at komme herned så hurtigt som muligt, er jo selvfølgelig også, at der er mange nøgleklare boliger til salg netop nu. Men der er ved at komme i gang i salget, da der kommer masser af folk herned, især belgier og franskmænd, de har kunnet rejse frit siden 1. maj, så de er her og køber. Og ved I, hvor mange salg vi har haft i maj måned? Vi har haft rigtig mange. Flere end vi har haft i en maj måned i coronafrit år. Og hvad vil der så ske, når nu også danskerne begynder at rejse herned? Alle dem, der havde planer om at købe sidste år og fik aflyst deres tur herned på grund af restriktionerne, de vil rejse herned i de kommende måneder, og så vil de nøgleklare boliger blive solgt først. Der har dog aldrig været så mange nøgleklare boliger, som der er lige nu, men det var ikke ved. Så hvis I er interesseret i en af dem, så... Bettina, kan du starte med at fortælle os lidt mere generelt om nøgleklare boliger? Ja, det kan jeg. Hvad er definitionen for en nøgleklar bolig? Ifølge Ida, vores tidligere lægesekretær og Dansk Retskrivnings ordbog, findes ordet faktisk slet ikke. Men det er det, som der bedst beskriver produktet, og det, som vi blandt os alle kalder key ready. Boligerne er klar til at overtage sig med det samme, men de har ikke nødvendigvis møbler, hårde hvidevarer, aircondition installeret. Derfor kalder vi dem ikke indflytningsklar. Det vil der være nogen, der ser som en fordel, da man gerne selv vil sætte sit præg på, og andre vil helst have det hele som en samlet pakke. Er man i den sidste gruppe, er der ikke noget, der bekymrer sig om, da Midtlands aftersaleafdeling står klar med pakkeløsninger til det hele. Når så boligen er valgt og reserveret med et depositum, hvor lang tid går der reelt, inden man kan overtage? Som udgangspunkt kan man overtage dagen efter. Men som regel går der 4-6 uger, da der jo er forskellige ting, der skal på plads. Man skal have en aftale med en advokat, man skal have et NIE-nummer, som man kan få enten i Spanien eller på den spanske ambassade i København, tilslutning af vand og el. Man skal have en aftale med notaren, og pengene skal selvfølgelig også overføres. Hvis man køber med finansiering, for eksempel med en bank, så skal man tage forbehold for, at det tager cirka 2-3 måneder, inden man kan overtage, da der er andre ting, der også skal kombineres. Ida, nu har vi fundet boligen. Hvad skal der så ske? Jamen, så skal man, betaler man depositum, og både depositum og betalingsforløbet ændrer sig fra bygherre til bygherre, men typisk betaler man et depositum på 6.000 euro ved reservationen, når man er hernede på besigtigelsesturen. Og efter en 4 ugers tid betaler man et delbeløb på 40-50% og resten, når man overtager boligen, når man skal rundt på skødet. Og ved nøgleklare boliger er der ikke en delbetaling, og derfor er der ofte et højere depositum, for eksempel 10.000 euro, og så betales resten ved overtagelsen. Og så er der en ting, I skal være opmærksom på, og det er, som I kan se i den salgsopstilling, vi har sat på her, der skal der tillægges moms og udgifter til blandt andet advokat, notar. Så når I ser en pris på en bolig, skal I lægge ca. 14% oveni. Johanne, så nåede vi til et af aftenens højdepunkter, nemlig nogle eksempler på nøgleklare boliger og kort info om de byer, de ligger i. Ja, og vi starter på Costa Blanca Nord og i byen Polop. Polop er en lille bjergby og ligger omkring 20 minutter fra stranden i Benidorm. Og fra boligen og ind til Polop er der kun 2 kilometer, hvor der er indkøbsmuligheder og restauranter. Området omkring Polop er omgivet af natur med udsigt både til bjerge og til havet. Og det tager omkring 50 minutter at komme til og fra lufthavnen. Bettina, fortæl os lidt om disse lækre villaer. Det vil jeg rigtig gerne. Det her det er en af vores bedste produkter, når man vil have en fantastisk udsigt. Et bjerg i baghaven og god afstand til en charmerende spansk landsby. Det er et nyt projekt, og derfor er priserne stadig forholdsvis lave. Boligerne er klar til overtagelse i juli. Men når man ikke det, er der kommende faser, hvor man kan overtage inden sommeren næste år. Man kan vælge mellem 2 og 3 soveværelsesvillaer, og man har mulighed for at tilkøbe pool og solterrasse. For et måned siden var der 7 boliger tilbage med 3 soveværelser. Vi har kun 1 3 soveværelses bolig tilbage, men vi har 6 2 soveværelsesvillaer klar til en sen sommerferie i år. Heldigvis er der flere faser og muligheder at vælge mellem. Ida, hvad har vi ude ved stranden nede i det her område?
Ja, hvis vi kører lidt ind til lidt syd for Benidorm, der ligger Viajosa 32 km nord for Alicante. Og Viajosa har 35.000 indbyggere og en rigtig hyggelig by med mange små barer og restauranter og selvfølgelig også flere gode strande. Og boligen, vi har valgt her, ligger på stranden og i god afstand fra en lille købmand, og der er cirka 2,5 km ind til centrum af Viajosa. Så Bettina, hvis du vil vise os den bolig. Det vil jeg rigtig gerne. Her har vi et forholdsvis stort projekt med en ualmindelig god beliggenhed. Der er ikke mange chancer for at få en bolig så tæt på stranden. Her har vi tre lejligheder med 2 soveværelser og 10 med 3 soveværelser. Vi er alle klar til overtagelse. Som I kan se her, er der både indendørs og udendørs swimmingpool, som allerede er færdigt, og mange nye ejere er allerede flyttet ind og klar til at nyde sommerferien i Spanien. Hvis man ikke har nået imod at vente, er der stadig mange ledige boliger i den næste fase, men de står først færdige i januar 2023. Her er der rigtig mange forskellige lejligheder i mange forskellige prisklasser, men 2 soveværelser starter med 287.000, mens prisen på 3 soveværelser er fra 302.500. Da vi lavede vores første webinar, Costa Blanca Nord, var den billigste til salg på 250.000, og nu den 287.000. Så der sker en del, og selvfølgelig bliver de billige boliger solgt først. Hvis vi nu tager lidt længere sydpå, Johanna, hvad har vi så der? Ja, jamen så kommer vi, og vi tager også lidt ind i landet, ikke særlig meget. Der kommer vi til Benirrufar, som er en lille by med et internationalt touch i form af restauranter og indbyggere. Den bolig, vi har valgt at vise her, ligger tæt på hovedgaden, så det er med god afstand til alt. Der er 20 minutter til stranden og en 35 minutters kørsel til lufthavnen. Bettina, vis os hvad den her bolig. Ja, lige nøjagtigt den her, der har vi den nøgleklar bolig med udsigt over den og det omkringliggende landskab og kun 5 minutters gåafstand til byens hovedgave, som du nævnte før. Her har vi 2 forskellige modeller. Den første, som vi så før, til 326.500, som er og så har vi så den, som jeg viser her, en anden model. Den er fyldt mobileret, klar til øjeblikkelig indflytning, og som I ser på billedet, har villaen alt. Og som eftersom Benirrufar er en meget populær by for mange til ferie, men også til længerevarige ophold, har boliger i den her by stor efterspørgsel, og derfor er der ikke ret mange nøgleklare boliger til stede. Ida, ved siden af Benirrufar, der ligger Quesada. Hvad kan du fortælle om Quesada? Ja, det gør det nemlig. Quesada, det er en by med 16.000 indbyggere, hvor 70% af dem er udlændinge. Der er liv året rundt, masser af restauranter, barer, og der er vandland, golfbane, så der er masser at tage sig til. Fra lufthavnen er der en lille halv times kørsel, og der er 10 minutters kørsel til stranden i Guatemala. Bettina, der er jo en del nøgleklare boliger i Ciudad Quesada, men den vi har udvalgt, den er speciel. Hvorfor er den det? Ja, den er super speciel. En rigtig lækker udgave af en fritstående og en rigtig elegant villa. Den her villa blev bygget før corona, og vi havde den til salg i et stykke tid, uden færdig have og uden færdig pool, undskyld, og have. Under coronaen har bygherrerne haft tid til at færdiggøre, anlægge haver og endda i nogle tilfælde møblere om boligerne, hvilket er tilfældet her. Her kan man vitterligt flytte ind i morgen og nyde sommeren med hele familien i den her lækre bolig. Vi skal selvfølgelig lige forbi notaren, men billederne de viser jo alt her, så man må skynde lidt på notaren, så man kan flytte ind med det samme. Johanne, vi skal videre til den næste. Ja, nu kommer vi videre til området, der hedder Punta Prima. Og det hører under Torre Vieja, og det ligger i den sydligste del af kommunen. Lejligheden, som vi vil vise jer, ligger 2 kilometer fra stranden og fra en restaurant, hvor jeg har fået den bedst tilberedte fisk. Og der er masser af indkøbsmuligheder og restauranter, og det tager mellem 45-50 minutter til lufthavnen, alt efter hvilke vej I vælger. Og så giver jeg ordet videre til Bettina. Fortæl os om boligen. Her har vi også et kompleks med mange forskellige typer boliger til mange forskellige priser. De 2 første blokke er færdige og klar til overtagelse. Den udendørs pool er allerede færdig, mens bag- og fitnessområdet vil stå klar om kun få måneder. Hele komplekset er i send og oprigtigt Bali mode. Det var den der send, den havde jeg lidt svært af.
Priserne er fra 185.000 for en to soveværelsesbolig på midterste etage, mens den dyreste er 555.000 euro, hvor man får en super lækker penthouse lejlighed med dejlig udsigt og kæmpe terrasse. Boligen, som vi ser her på billedet, er en stueetage, og vi har en lignende ledig til 275.000, hvor man har 86 kvadratmeter terrasse med en kæmpe fin udsigt over de fælles arealer. Og Ida, så vil du gå videre til Torrevieja. Ja, så er vi kommet til Torrevieja, og hvor vi har en Torrevieja, det er Valencia-regionens femte største by med 84.000 indbyggere, hvor knap halvdelen er udlændinge. Her er alt, hvad man kan ønske sig. Der er butikker, hyggelig bymætte, lystbådehavn, strandpromenade, mange sportsfaciliteter, alt i vandsport og et hav af restauranter. Det havde jeg vist lige nævnt en gang før. Der er 20 km kystlinje, men ikke alle er fine sandstrande. Der er også en del bugter, der er velegnet til snorkling og dykning. Torrevieja er jo som bekendt kendt for de to saltsøer, som giver et helt specielt mikroklima. Især godt for folk med problemer med gigt, psoriasis, kroniske smerter og lignende. Det tager cirka 40 minutter til Alicante Lufthavn. Og Bettina, her har man jo muligheden for en billig penthouse-lejlighed i en centrum af en storby. Fortæl os mere om det. Det har vi nemlig. Her har vi det her populære kompleks i Torrevieja centrum. Man er her i god afstand til alt. Man kan komme direkte fra lufthavnen med bus, og man kan nyde storbyens liv lige uden for døren. Bylejlighederne her fås med et eller to eller tre soveværelser, og alle boligerne har et badeværelse. Mens de øverste lejligheder har egen privat solterrasse. Alle boligerne har adgang til den fælles pool, som man kan se på billedet. Og der er lige nu et meget specielt tilbud, hvor møbler og hårde hvidevarer er inklusive prisen. Så går vi videre til Villa Martin. Ja, nu forlader vi Torrevieja og kører sydpå til Villa Martin. Det er et område, som ligger i Oriela Costa. Boligen den ligger 2 kilometer fra Senia Boulevard, et af de største indkøbscentre i Valencia-regionen, og 3 kilometer fra Playa Flamenca-stranden, og igen 55 minutter til lufthavnen. Området er veletableret, og der er mange forskellige restauranter og småcentre, og selvfølgelig flere golfbaner. Bettina, vis os, hvilke lækkerier vi har her. Det vil jeg rigtig gerne. Her har vi en af de endnu super populære komplekser. Mange elsker det på grund af den typisk traditionelle stil, som man kan se facaden er lavet af, og det er ikke noget, man ser så meget længere. Og andre på grund af de rumlige boliger, den ideelle placering og ikke mindst et fuldstændig færdigt projekt. Alle boligerne har 3 soveværelser og 2 badeværelser. Og selv boligerne på midteretagen har stor terrasse, mens man på den øverste etage nyder godt af 90 kvadratmeter solterrasse, hvor jacuzzi og udekøkken er inklusive prisen. Billedet, som vi ser her fra på PowerPointet, er taget fra en anden etage. Og den her, den koster 204.900 plus omkostning. Det var den sidste nøgleklare bolig, vi har valgt. Eller det var den anden sidste. Den sidste, den ligger lige syd for Villa Martin, ikke Ida? Jo, det gør det cirka 10-15 minutters kørsel. Og så når vi til San Pedro del Pinatar, som ligger på Costa Calida. Og hører dermed til Murcia-regionen. Der er 10.000 indbyggere. Der er masser af gode restauranter, golfbaner i nærheden. Da San Pedro ligger mellem Mar Menor og Middelhavet, har man mange strande at vælge mellem. Der er cirka en times køretur fra Alicante. Og her kan I købe denne lækre lejlighed, Bettina. Det kan vi nemlig. Her har vi det her kompleks, og lidt specielt, da der ikke er mange naboer om den flotte pool. Man kan gå til bymidten, man kan gå til Lobarán Saltsøen, stranden og Mar Menors lækre og lange strandpromenade. Her har vi stadig enkelte toplejligheder og stueetageslejligheder tilbage, samt 4 fra rækkehus med masser af udeplads. Stueetage og rækkehusene har alle sammen 3 soveværelser, mens toplejligheden har 2 soveværelser. Både rækkehusene og toplejlighederne har begge store solterrasser, som I kan se på det nederste billede. Priserne her fra 182.900 for en lejlighed, og for et rækkehus starter de fra 239.000. Og hvis I ikke kan komme herned lige nu, er der et super lækkert projekt, som ikke er færdigbygget, men det er først klar senere. Ikke, Johanne?
Jo, det er det. Og det her kompleks, det ligger i Gran Alicante, og det ligger jo super godt i forhold til alt. 10 minutter til lufthavnen, 1 km til Carabasi-stranden, og der ligger et supermarked 400 meter derfra. Der er et flertal restauranter i området, og Santa Pola er også rundt om hjørnet med den gamle hyggelige bydel og havnemiljøet. Nå, Bettina, lad os vise os den her bolig, der ikke er helt klar endnu. Ja, det er den desværre ikke. Hvorfor tager vi den så med? Det gør vi, fordi den har lige nøjagtigt det, de fleste de efterspørger. Og derfor synes vi, den skal have et go. Udsigt til havet, god afstand til butikker og strand, 10 minutter til lufthavnen og 20 minutter til den fantastiske by Alicante. Boligerne har alle store terrasser, dejlig udsigt og en fantastisk udlejningspotentiale til alle nationaliteter, hele året rundt. Netop på grund af beliggenhed til både strand, storby og lufthavn gør, at det her sted er ideelt for alle aldre. De to nederste billeder viser udsigten fra en penthouse-lejlighed med to soveværelser til 2,992, og den vil stå klar i marts 2022. Nu sidder I nok og tænker, hvordan får jeg fat i en af alle de her lækre boliger, I har vist os? Ja, og det er jo ret nemt. I kommer jo selvfølgelig på en besigtigelsestur, så når I har finansiering på plads, og I er klar til at komme til Spanien og realisere drømmen, er en besigtigelsestur jo en fantastisk mulighed. Vi henter jer i lufthavnen, og alt afhængig af, hvilket tidspunkt I lander på, starter vi op med det samme. Vi har naturligvis inden afrejsen været i god dialog med jer, således vi kender jeres umiddelbare forventninger til området, boligen og jeres budget. Vi følger jeres kriterier, men kan også undervejs finde på at introducere områder og boliger, man ikke har valgt ud. Og så kan det være, at I tænker, er man måske sammen med andre på sådan en tur? Nej, det er man ikke. Det er helt individuelt. Og netop fordi vi sidder i en bil sammen, lærer vi hinanden bedre at kende. Og det er vigtigt for jer at give så meget information som muligt undervejs. Og vi har masser af tid til at tale både boliger og områder. Under en besigtigelsestur vil der også være mulighed for at besøge advokaten. Og nu vil vi vise en lille video om besigtigelsesturen. Ja, og så kommer vi til spørgsmålene. Bettina, ved du noget om den første, der er kommet? Hvad er der ejendomsskatter i Spanien? Er der andre afgifter og skatter, man skal tage højde for? Ja, altså vi har ejendomsskatten, det kommer lidt an på, hvor man køber henne, hvilken størrelse bolig man køber, og hvilken kommune man køber i. Men udover det, så er der også en non-resident tax, som er en skat, man betaler, når man har bolig i Spanien, men er ikke resident hernede. Vi plejer, selve skatten er ikke specielt dyr, for den ligger mellem måske 30-40 euro, og så skal man have nogen til at lave den. Så normalt plejer jeg at sætte omkring 100 euro af per person af dem, som der står på skødet. Så det er en anden navn. Man skal tage højde for, når man køber altså afgifter og skatter her i Spanien.
Og så er selvfølgelig de skatter, der med skraldespand og få tømt skrald og sådan nogle ting. Men ja. Jeg tror, at jeg betaler 21 euro hver tredje måned, så det er ikke der, man går for lidt. Og så er der en, vi kan svare. Men vi sender mere yderligere information til Torben. Det gør vi. Det klarer I. Det klarer vi, Torben. Du får en mail en af dem. Ja, udlejning. Er det nemt, Bettina? Ida? Ja, altså udlejningen er jo nemt, og igen, der skal man også tage højde for, hvilket område man køber i. For eksempel plejer vi at sige, at en kombination af strand og golf er en god idé, fordi stranden er god til sommerudlejning, og hvis man så har nogle golfbaner i nærheden, og det er nærmest umuligt ikke at have her, ikke fordi man bor på en golf-resort, men hvis der er mange golfbaner rundt omkring, og hvis man har dem i baghaven, så er det nemt at lege ud, fordi at højsæsonen for golfen, den starter hernede i oktober og starter i maj. Så det giver jo en rigtig god golf, eller en helt rigtig god vintersæson for udlejning også. Og pasning af huse, udearealer, det er heller ikke det store. Man får ofte en keyholder, så det så smukt hedder, til at passe ens, som også kan passe ens hus, gør rent, hvis det er det, man vælger. Der er sådan forskellige firmaer, som gør sig noget, og det fås på alle sprog, tænker jeg. Sådan. Jeg kender i hvert fald både til flere skandinaviske lande, der kan klare det. Og der er også mange, der siger, jamen hvis jeg har en villa med egen pool, det vil jeg ikke, for det bliver for besværligt. Der plejer vi også at sige, at de fleste nye boliger, det er fliser og kunstgræs, så det er ikke, der skal ikke holdes have. Det er ofte lige så nemt at have en villa med egen pool, som det er at have en lejlighed med en stor solterrasse, fordi det er som regel kun terrasseområder. Kan jeg svare dig, Rikke? Du spørger med hensyn til lån, finansiering af boligen hernede. Der er et par muligheder. Der er selvfølgelig Nykredit, som låner penge ud hernede til boligen her i Spanien. Og det gør de på samme vilkår som et dansk realkreditlån. Så det er dem, man skal have ind over. Der er selvfølgelig lidt højere bidragssatser hernede, og der er også nogle andre ting. Men op til 80% af boligens pris, eller vurdering, alt afhængig af hvilket er den laveste, giver de op til 80% af den, og hvis man er kunde hos Nykredit, er hele kunde, og ellers op til 70%. Men vi har selvfølgelig en direkte linje til deres spanske specialister, så det er jo bare at sige til os, at vi skal sætte jer i kontakt med Nykredit Spanien. I en spansk bank kan man også gøre det. Det er heller ikke noget problem, og der har vi også kontakter. Så hvis I vil have mere information, helt uforpligtende, så skal I bare spørge os. Så formidler vi kontakten. Ja, jeg kan se her, Peter, han spørger, er det nemt at lave en aftale besigtigelsestur, hvis jeg kommer, for eksempel nu kommer han ned på, sommerferie her i juli måned. Vil det være muligt at lave en aftale med os, så? Ja, det vil det sagtens. Vi tager en snak om det, når vi lige følger op på webinaret. Så ser vi, hvem det er, hvordan det passer ind i vores kalender. Og jeres kalender selvfølgelig, så finder den dag eller de dage, hvor I skal ud med Bettina. Så det er nemt, og man kan kombinere sådan en uges ferie med et par dages boligkiggeri, eller man har lyst til at komme ned på sådan en besigtigelsestur, der typisk varer mellem to og fire dage, alt afhængig af, hvordan det passer med fly. Så hvis I har mulighed for at komme herned snarest, så bare sig til, så skal vi nok få arrangeret det praktiske. Så kan jeg se, Susanne, hun skriver her, hvis nu, at vi køber sådan en nøglefærdig bolig, så kan man ikke overtage med det samme. Men hvad er det, som der gør, at man ikke kan det?
Altså man kan sige, at en bolig, den kan sagtens være bygget færdig og være nøgleklar, men for at boligen, den kan blive skrevet under på, der skal være nogle papirer klar. Det vil sige, at advokaten skal undersøge alle de her juridiske aspekter, der er omkring et boligkøb, plus at der skal laves en ibrugtagningstilladelse, og det er typisk kommunen, der gør det. Og det er ikke sikkert, at kommunen arbejder lige så hurtigt som bygherren, så det kan være den ibrugtagningstilladelse, der gør, at man ikke kan overtage fra dag til dag, som Bettina hun nævnte før. Så, men vi gør det alle gør det så hurtigt, som det overhovedet er muligt, og vi kan selvfølgelig, ja, vi gør vores til, at det bliver så hurtigt som muligt, så I kan komme ned og holde sommerferie hernede i jeres nye bolig. Og så smidigt som muligt også, ja, det. Så det bliver nemt. Ja. Så, Rikke, du har et spørgsmål mere omkring, hvordan med udbetaling. Jamen, det var det, som vi nævnte før, at normalt så betaler man ca. 6.000 euro i depositum, når man reserverer boligen. Og så efter en måneds tid er det typisk mellem 40% og 50%. Der skal betales. Og hvis nu for eksempel er Nykredit siger, jamen vi giver jer op til 80%, så skal I selvfølgelig have de sidste 20% selv, plus udgiften til de omkostninger, der er ved køb. Så der skal man cirka have 35-36% selv, når man skal købe en bolig gennem Nykredit, hvis man er helkunde. Og selvfølgelig, hvis man ikke er helt kunde, så vil de jo kun låne op til 70%, der skal man så have 45% selv, faktisk. Så, men det er forskelligt fra bygherre til bygherre, så hvis du har fået en oplysning om, at det er 30%, så kan det sagtens være 30%, at man skal selv betale efter en måneds tid. Nykredit plejer ikke at finansiere denne her delbetaling, så der skal man så enten have egen bank ind over, eller finde pengene på andre måder. Så har vi en her, om vi kan fortælle om kriminalitetsniveauet på Costa Blanca. Jeg vil sige, at vi har ikke nogen statistikker over det, men Spanien er jo et stort land. Det er jo ikke, ligesom Danmark, og Danmark er jo heller ikke 100% kriminalitetsfri. Så selvfølgelig tager man sine forholdsregler, og det gør man uanset hvor man kommer henne. Som turist, men også flytter til et andet land. Så jeg vil sige, at der er ikke noget større kriminalitetsniveau her på Costa Blanca, end der er i Danmark, eller der er mange andre steder. Men som sagt, når man går en tur ned på en havnepromenade i en storby, ligesom hvis man går ind på strøget inde i København, så passer man selvfølgelig på. Der vil jeg ikke sige, at kriminalitetsniveauet er større her, end det er andre steder. Og vi føler os sikre hernede. Vi bor her alle sammen, og jeg tror, vi alle sammen føler os rigtig sikre hernede. Også om aftenen. Og, ja. Jeg vil lige vende tilbage til det med Nykredit, fordi der er lige kommet et spørgsmål mere om, om det er det samme vilkår med løbetid og så videre. Jeg synes, at jeg sætter dig i kontakt med Nykredit Spanien, så de kan fortælle dig helt præcis, hvordan det er. Så, men realkreditlånet er det samme. Man optager bare lånet hernede i boligen, og det er i euro, man optager lånet. Men ellers er det på samme vilkår, og du kan trække fra i skat og så videre, ligesom det er i Danmark. Men jeg får en af dem til at lige at sende dig en mail, eller lige ringe til dig og fortælle noget mere om finansieringen. Og så er der en her, der spørger, om det er rigtigt, at man køber selve bygningen i Spanien, men ikke jord under bygningen ejer. Man ejer jorden under sin bygning. Her ejer man jorden, man køber. Det er ikke noget leje, og det er ikke staten, der er det, man ejer grunden, som du har købt boligen på. Og Lone spørger, hvordan er betalingen for boliger, som først er færdig om et år? Og der er det netop igen
forskelligt fra bygherre til bygherre, men de fleste er efter en måned, der betaler man cirka 40-50%, og så resten, når man overtager boligen. Der kan så være bygherrer, der har en anden rate, alt afhængig af, hvor langt de byggeriet de er. Så kan man betale 20%, når strukturen er rejst, og yderligere 20%, hvis væggene er. Og når den, så, men vi kan altid forhandle lidt, eller snakke lidt med bygherren om, hvordan, hvis det passer jer bedre på en anden måde, så er det muligt for Bettina at gå ind og snakke med bygherren om, og sådan så få tilpasset betalingsmåden til jeres ønsker. Og så har vi Gitte her, der spørger, om vi har noget byggeri i Altea-området. Det har vi. Desværre er der ikke ret mange grunde tilbage i Altea, så det er meget begrænset, hvad der bliver bygget i Altea. Vi har i Albia, som ligger tæt på, vi har i Galve, som ligger tæt på, og så har vi nogle nye projekter, som vi rent faktisk venter på, at de kommer til salg. Og så har vi oppe i Altea Hills, men nede i selve Altea by, der har vi ikke, fordi der er ikke noget nybyggeri, vi sælger jo kun nybyggeri, så det har vi ikke, men jeg er sikker på, at hvis du kontakter Ida eller Johanna om nogle uger, eller efter sommeren, vil vi have nogle nye projekter i Altea. Fællesudgifter er der spørgsmål omkring. Når man køber en lejlighed eller et rækkehus, så betaler man jo typisk en fællesudgift til pool, vedligeholdelse af pool, vedligeholdelse af grønne områder. Og hvis ikke der er en, lad os sige, en indendørs swimmingpool, opvarmet pool og spa og sådan, så er det sådan typisk 1.200 euro om året, man betaler i fællesudgifter. Vi plejer at sige, at en generelle omkostninger ved at have en bolig hernede i Spanien ligger omkring 2.500 euro. Det er selvfølgelig en bolig sådan generelt, ikke en af de meget, meget dyre boliger, men sådan en bolig til 200-300.000, omkring 2.500 i faste udgifter. Og det er så både til forsikring og til ejendomsskatten og til fællesudgifterne. Så også basisbeløb til el og vand og internet og sådan noget. Så det er det ligger i det leje mellem 2.500. Ja, og så spørger Tom om, hvor varmt er havvandet? Jeg ved det faktisk ikke, jeg har ikke været i det. men jeg tænker vel, det er, plejer vel at være ret behageligt. Jeg tror, det er en 3-24 grader nu. Poolen er 26 uden opvarmning, ja. Så jeg tænker, det er vel, det plejer at føles ad meget godt faktisk. Ja. Jørgen, logistikken fra Alicante til Danmark i forhold til Malaga, jamen der er jo fly, direkte fly både til Alicante og til Malaga, så det er bare at komme herned. Ja, og hvad skiller Costa Blanca fra solkysten? Altså ud over bedre vejr, sundere miljø i forhold til WHO og billigere priser på boligerne, det er vel de tre ting, der er værd at tage med. Så vil jeg lige nævne en fjerde ting, det er jo, at vi er jo på Costa Blanca, og vi er jo en væsentlig detalje, kan man sige, i forhold til, at man skal have den tillid, man har, når man køber en bolig hernede i Spanien. Så skal man have tillid til sin ejendomsmægler, så det er jo, der vil jeg sige, der er vi, har vi en ekstra plus i forhold til Costa del Sol, fordi nu kender I os jo. Og så har vi lige den sædvanlige her, som vi plejer at få med dem, med de tosse regler, som Kim rigtig godt siger, med at man kan overtage en bolig efter 14-dages besættelse. Om vi nogensinde har set et eksempel på det. Jeg har kun set et eksempel på det på en avis, som ofte fortæller meget usande historier.
Og selvfølgelig sker det, men det sker i de store byer som Barcelona, som Madrid, som Valencia, og det sker som regel ikke i de her områder, hvor der bor mennesker hele overkudt. Fordi så kan man ikke bare flytte ind i en bolig, der ikke er ens egen. Udover det, så har vi de fleste af vores boliger, de ligger i ejerforeninger, gated communities, hvor man ikke bare kan komme ind, og boligerne i dag har en helt anden sikkerhedsforanstaltning end de gamle huse, som måske er 30-40 år gamle. Så vi har ikke set eksempler på det, vi har kun læst om det, jeg viste. Jeg vil sige, at vi har nemlig også læst om det. Og det er, som Bettina siger, det er rigtig gamle lejligheder inde i centrum af de store byer, der er problemet. Og så er det tit de boliger, som er overtaget af banken, som står ledige. Og der kan de ikke komme ud af. Men altså, men selvfølgelig sker det, men det er i de store byer oftest. Altså det er jo... Og så er der jo alarmsystemer, og der er sikkerhedsdøre, og det er ikke så nemt at komme ind i en nybygget bolig, som det er i de gamle. Og hvis man har en alarm, så er det jo slet ikke noget problem, fordi så er det ikke, så kommer man ikke ind. Så det er ikke et problem, vi ser. Ja, Henrik, han spørger om momsen på køb, om det også gælder for brugte boliger, og det gør det. Det er både på nybyggede boliger og på brugte boliger. Så hver eneste gang I ser en pris på en bolig i Spanien, så skal I lige lægge de der, vi plejer at sige 14% oveni. 16%, hvis I har nykredit eller finansiering, fordi der er lige et par udgifter til noget stempelafgifter. Så ja, det gælder både ved nybyggede og ved brugte boliger. Forskellen, der er på nyt og brugt, det er, at ved det nye, der betaler man en 1,5% til Comunidad Valenciana, som er vores region her. Og det gør man ikke på de brugte boliger. Men altså, der er også stor forskel på nyt og brugt, så det kan godt kompensere. Og så er der og så har vi spørg, om vi har komplekser i Murcia. Undskyld. Og du vil selv svare du den? Nej, jeg vil tage den med skatten. Så det gør du bare, eller udlagt. Vi har komplekser i Murcia, og den viste San Pedro el Pinatar er faktisk Murcia, og vi har masser af projekter i Murcia også. Ja, bare Murcia-kysten, ikke inde i Murcia. Så, jeg vil svare på bundfradraget med udlejning af bolig. Der gælder de samme regler, som der gælder for et dansk sommerhus. Så jeg kender ikke lige beløbet, men tjek med skat, hvad reglerne er, eller hvad fradraget er. Og Ulrik, han spørger, om de lige har sunket procenterne på brugte bolig. Det har de i et andet område nede i Andalusien, tror jeg det er. Men ikke her på Comunidad Valenciana har man ikke. Men det er kun få måneder, det gælder. Ja. Ja. For at få lidt gang i salget dernede. Og der er også en, der spørger, om der er nogle fællesudgifter, når man ejer en lejlighed i Spanien. Og ja, det er der, når man har en fælles udgift, så er der nogle fællesudgifter. Typisk ligger det på mellem, jeg vil sige, 800 og 1200 euro, det er det typiske, det koster om året at have en fælles swimmingpool og fælles områder med nogle grønne områder og sådan noget. Men det har man. Det kan man tage med som udgangspunkt. Anders spørger, hvor man betaler ejendomsskat både i Danmark og i Spanien. Og det gør man. Man kan trække den spanske ejendomsskat fra på den danske selvangivelse. Men ikke omvendt. Men det er noget, jeres revisor i Danmark kan ordne for jer. Gå ud fra. Ja,
Vi har jo en ekspert med os i dag fra Mallorca, fra Nykredit, og Siv, hun fortæller, at hun vil bekræfte, at der kan tilbydes 80% til alle, uanset pengeinstitut. Okay, belåningsgraden afhænger af alder, og vi tilbyder lån med 30 års løbetid og mulighed for 10 års afdragsfrihed, igen afhængig af alder og belåningsgrad. Og vi tilbyder gratis lånebevis til kunden, inden man tager på besigtigelsestur. Det er ordene fra Siv fra Nykredit, og det er jo selvfølgelig også Siv, jeg vil sætte jer i kontakt med, når det er, at jeg skal henvise nogen. Så det er jo godt, at Siv hun er med i aften. Så tak for det, Siv. Og så skal vi også lige huske på, at rent faktisk så har Nykredit et webinar i morgen med hensyn til finansiering. Så måske kunne det være en rigtig god idé at deltage der og få nogle masse gode informationer. Nikolaj, han siger, at i Andalusien må man ikke leje ud videre med gennem Airbnb. Er det også på vej i Murcia og Valencia? Når man har en bolig, og man vil leje den ud, så skal man bede om et turistlicens. Og det skal man bede om med kommunen, og det gør man som regel via advokaten, man køber boligen med. Og når man har en turistlicens, så kan man godt leje ud gennem Airbnb. Det er ikke noget, vi har hørt overhovedet her. Der er nogle kommuner, der kan tage lidt længere tid, fordi reglerne er ikke helt reguleret endnu. Men de fleste kommuner giver den der turistlicens, så den skal man have. Men det tager et stykke tid, inden man modtager den. Det kan godt tage et år, inden man får turistlicensen, fra man søger om det. Men det er selvfølgelig den eneste måde, man kan leje ud igennem Airbnb og Booking, det er ved at have turistlicensen. Ellers så kan man ikke. Og så vil jeg tage Brians spørgsmål. Hvordan er man stillet, hvis bygherren går konkurs efter betaling af 50% af købesummen, og byggeriet ikke er færdigt? Jamen det er jo derfor, at vi anbefaler på det kraftigste, at man har en advokat indover. Advokaten kan sikre sig de garantier, der er fra bygherrens side, for netop at sikre jer, at I ikke mister jeres penge. Så der er garanti for, at I ikke mister pengene, hvis bygherren går konkurs, for det skal de have ifølge den spanske lov. Ja, og der er et spørgsmål omkring et link til Nykredits webinar i morgen. Så det kan være, Siv, hvis du lige stadigvæk er med, kan du så lige hurtigt lige fortælle mig, hvordan vores klienter de kan finde det og tilmelde sig? Ellers så gør jeg det direkte, Jan, så finder jeg det til dig. Men jeg tror, Siv, hun er med stadigvæk. Når man skal finde en advokat ved køb, er det så en advokat fra Danmark eller en advokat i Spanien, spørger John om. John, vi anbefaler, at man får en advokat her i Spanien, som kender de spanske lovgivning. Fordi hvis du skal have en advokat i Danmark, og han skal til at sætte sig ind i loven, den spanske lov, så bliver det en dyr affære. Men vi kan finde en advokat, som har forstand på, som kan tale dansk, som er hernede. Eller man kan finde en engelsktalende advokat, som også har masser af danske kunder, som er vant til og kender mange af de ting fra de lande, hvor kunden kommer fra. Men vi anbefaler ikke, at man skal tage en advokat fra Danmark, fordi det vil simpelthen blive for dyrt, og det er slet ikke nødvendigt. Siv, hun er på vej med linket. Men vi har også en backup i Brian, men jeg kan bare ikke lige finde ud af at dele det på, det kan Bettina måske. Måske. Bettina, ja, hvis du kopierer det, så sender det på det sidste slide, vores slide, så kommer det jo op. Ja. Eller hvad med bare at svare live, answer live eller type answer, så kommer det også ud til alle. Ja. Men ellers... Brian, du fortsætter i samme stil med bygherre og forsikring mod byggefejl. Ja, når man køber nybyggeri, så er der 10 års garanti mod konstruktionsfejl. Så ja, det er der. Og så er der selvfølgelig 1-2 års garanti på de normale installationer. Så jo.
det har vi. Nej, der er mange, vi har mange gode venner her. Der er mange, som melder ind med, hvor de kan finde linket til Nykøbings webinar. Ja, jeg skriver det lige herinde på. Jeg går lige ind og skriver det inde. Ja. Det kan være Saras link, det er hurtigere end... Ja. Nykredit.dk's skråstreg webinar. Ja. 10.06.2021. Hej, har I sagt det? Har sagt det, men du kan lige skrive det alligevel. Ja, jeg sætter... Jeg kommer lige på skærmen. Så se pæne ud, piger. Som altid. Ja. Jeg har faktisk et spørgsmål, vi fik heroppe i det. Jeg tænker, om du måske kan svare det om et... så man lige kan finde det igen. Med driftomkostninger ved et rækkehus på mellem 350.000 euro. Nej, en pool. Ja. Altså, egen pool, en villa med egen pool, det er cirka det samme årlige vedligehold, som det er med en lejlighed, hvor man betaler fællesudgifter. Så jeg vil tro, at for en 60-70 euro om måneden for en poolmand, og så skal man jo så også, eller man skal ikke, men man kan jo have en gardener også, som måske koster 30 eller 40 euro, ikke for at slå græs, fordi som Bettina sagde, så er alt jo vedligeholdelsesfrit, så der er ingen græsplæne, der skal holdes, men alligevel, hvis man har nogle palmer eller noget andet, der skal beskæres, jamen så er det jo en gardener, der gør det. Man laver typisk en aftale med, at gardneren kommer, jeg ved jeg, et par gange om måneden, og så poolmanden, han er der selvfølgelig en gang ugen, og så er det. Og så betaler man jo lidt højere ejendomsskat, når det er en villa til 350.000 euro, men det ligger måske typisk en 600-700 euro om året, alt afhængig af, hvor det ligger henne. Hvad var det mere, Johanne? Jamen det var bare løbende driftsudgift. Jeg vil sige, jeg har en villa med 4 soveværelser, og der er egen pool, og altså vores poolguide koster 70 euro, og vores og vi betaler 600 euro om året i ejendomsskat, så det er ikke der vi bruger rigtig mange af vores penge. Og så er der jo selvfølgelig husforsikring, måske en 400 euro om året. 350 tror jeg. Ja. Ja. Nu går jeg ind og men det er dejligt med så mange. Kan I se den her? Kan I se linket? Ja, jeg kan godt. Det er dejligt med så mange spørgsmål omkring finansieringen, fordi det betyder jo sådan set, at der vil være mange af jer, der er klar til at komme herned snart, fordi når finansieringen er på plads, så er det jo, som Johanne hun fortalte om, at I skal ned på den der besigtigelsestur. Og erfaringen viser, at selvfølgelig her i løbet af sommeren kommer der mange mennesker herned, men også at når man har holdt sommerferie, og så når man begynder sådan at komme til det sure efterår med regn og rusk i Danmark, jamen så har vi jo stadigvæk 25-30 grader hernede. Og så er det jo en dejlig periode at komme herned på besigtigelsestur. I får selvfølgelig ikke lov til at holde ferie, fordi det er jo hårdt arbejde med at gå ud og se områder og boliger, når jeg er hernede. Men det er en god ting at få aftalt dato med os, sådan så vi kan være sikre på, at Bettina hun er ledig, sådan så det bliver på dansk. Så snart at finansieringen er på plads, så skal vi snakke sammen omkring en dato for... ja, det er godt, Jan. Jan og Tina, de er klar. Det ved vi. De kommer snart. Så, ja. Ja. Er der flere spørgsmål lige på falderæbet, så tager vi den selvfølgelig med og snakken, og I er velkomne til at sende spørgsmål til os, når det er, eller ja, når I har lyst til
til en snak, så tager vi selvfølgelig også det. Men det var jo så alt, hvad vi havde at byde på. Vi håber, I har nydt vores fortælling om nøgleklare boliger. Og har I lyst til at se det hele igen, så kan det lade sig gøre på Midtlands YouTube-kanal eller på vores hjemmeside midtlandsspanien.dk/blog, hvor I også kan se de tidligere webinarer omkring Costa Blanca Nord og Costa Blanca Syd og om købsprocessen. I morgen modtager I en mail med et spørgeskema omkring jeres oplevelse af dette webinar. Vi håber selvfølgelig, at I vil lige bruge et par minutter på at give os lidt feedback. Og så glæder vi os bare til at se jer hernede. Tusind tak for i aften. Ja, tak for i aften, og tak for jeres tid. Og tak for i aften, og tak for jeres tid.